Så har vi lige det sidste review af Njoy's Artist Collection. Det er en, der hedder Samba Sun. Og det er Jeremy, der har lavet den. Som I kan se her. Samba Sun. Ja. VG'en den er 60. PG'en er 40. Sjovt nok. Nikotin i den, den er 0, 3, 6, 12 og 18. Det er de alle sammen. Farven på den. Nu skal I se. Nu skal I se et øje. Flasken snyder lidt. Den er faktisk overhovedet ikke så... Så hvad skal man sige? Lyserød ferskenagtig, som man tror. Fordi flasken snyder. De siger selv, at der er clementin, marshmallows, skumfiduser, noget fersken og aprikos. Yes, fair nok. Jeg tager lige et damp på den. Altså for mig, der er det helt klart, det er fersken, som 100% slår igennem på den her. Men det er efterhånden også min opfattelse, at fersken, lige meget hvad du putter i, ud over fersken, så smager det af fersken. Det kan man jo så vende og dreje, som man har lyst til. Der er sikkert delte meninger om det. Lugten af den, som jeg lugtede til før, det er også ren og skær fersken. Der er ikke noget af det andet, der går igennem på den her. Jeg så gerne, at når der er marshmallows i en færdigblandet, at man så også kan smage det. Det kan man desværre ikke. Den samlede smagsvurdering på det, det er meget mildt. Det er meget mildt. Der er ikke noget throw hit eller noget som helst. Dampen på den, ja, det er jo... ganske glimrende. Igen, det er fersken, der går igennem. Det er fersken, der går igennem, helt klart. Lidt ærgerligt, vil jeg sige. Produktets kvalitet på den her, det er den eneste af dem, jeg er skuffet over. Det er lidt simmy. Selvfølgelig, den er god, det skal de have. Men den er simmy, den er ikke lige så god som alle de andre. Desværre. Den koster $20, ligesom alle de andre. Ja, 15 ml flaske, der koster 20. Det er måske ikke lige den, jeg vil købe flere flasker af. De andre vil jeg nok godt, måske, hvis det var mig. Promocode nedenunder. Husk at subscribe. Det var den sidste af dem. Samba Sun. Joj, joj. Dampe spiller ud.